Det er der blevet tid til TV-Dot-sporten. Velkommen til. Jeg har inviteret en håndboldspiller med i studiet. En af de dygtige spillere fra Odense Håndbold, der i denne sæson sikrede sig bronzemedaljer. Det er Nadja Offendal. Velkommen til. Tak. Sådan overordnet bronzemedaljer. Der er mange, der er glade for bare at få metal, men hvad siger I til bronzemedaljer i den her sæson? Ja, altså vi ville jo gerne have stået i finalen. Og selvfølgelig ville vi gerne have haft guld. Men sådan som det udviklede sig, og vi, når nu man så stod i den bronzefinale der, så er det stadig sjovere at stå med en medalje, end at stå uden noget som helst. Mm-hmm. Vi skal selvfølgelig snakke meget mere om jeres sæson eller senere i udsendelsen, men Nadja, har det altid været håndbold, du har sådan dyrket af sportsgrene? Det har det. Jeg startede, da jeg var lige knap 4 år. Jeg kommer ud af en håndboldfamilie, så det var helt naturligt. Jeg voksede op i en håndboldhal. Dengang jeg fik lov at være med min mor til træning, og det startede som boldhandler, ikke? Og det synes jeg bare var vildt sjovt. Det var bare fedt. Så lige så snart der var pause eller mellem to kampe, så var du ude på halvgulvet og spille bold? Det var jeg, ja. Du har spillet en del år i Odense Håndbold, men du har jo ikke sået dine folder her på Fyn med håndboldspil. Det foregik vel på Sjælland, da du sådan gjorde din entré i håndboldhallerne? Ja, altså helt tilbage startede jeg i Ishøj, og så har jeg været i Frederikssund i HK73. Og så, da jeg var 11-12 år, rykkede jeg til Høj håndbold, som jeg spillede i, til jeg var 18. Og så rykkede jeg herover. Så det var vel ligesom Høj, der har betydet mest for dig, indtil du kom til Odense? Ja, Høj har en stor plads hos mig, og det er altid fedt at komme tilbage i Østlykkehallen, og det bringer en masse minder frem, og jeg har fantastiske venskaber derfra, så det har en helt speciel plads. Du har jo spillet på håndboldligaholdet en del år her i Odense, du har spillet små 20 landskampe. Hvornår er det, du sådan begynder at få en fornemmelse af, og omgivelserne fortæller dig, at du bliver en god håndboldspiller, eller er blevet en god håndboldspiller? Jamen, dengang i højde er, da vi havde en rigtig god årgang, og vi... Ja, det begyndte jo så småt med sådan noget unionstræning og talent, og Team Danmark samling, og så hed det pludselig U-landshold, og så kunne man jo godt se, at det her, det var da vildt fedt. Og det var jo en kæmpe... Jeg har altid haft en drøm om, at jeg gerne ville blive professionel og alt det der, da jeg var helt lille. Og så begyndte det at ligne noget, og så var det bare med at holde skruen i vandet og kæmpe hver dag for at opnå det. Og hvor gammel er du der, Nadja, da du sådan begynder at gøre din entré på første unionshold? Unionshold... Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har været 12-13 år, og så startede det jo med talent og alt det. Og jeg tror, jeg U-landsholdene tror jeg var 15 år eller sådan noget. Mm. Da det sådan det første mesterskab og sådan noget. U16 EM, tror jeg det hed. Ja. Nu kender vi dig blandt andet som playmaker på Odense Håndbolds Liga-hold. Har det også været din rolle igennem mange år, også da du var yngre og blandt andet spillede i Høj der i Ølstykket? Ja, jeg har altid været playmaker, eller bagspiller, eller hvad man skal sige. Så jeg kan godt lide den position der, det kan jeg godt. Mm. Men det var en dejlig tid, da du fik at vide, at nu har du kommet på et ungdomslandshold, da du spillede i Høj. Det var det. Det har jo også givet sindssygt mange minder, og gode venskaber og oplevelser, og få lov at komme ud og rejse rundt og spille ude i Europa, og mod en masse andre nationer og sådan noget. Det giver noget, og det, jeg tror også, det er meget sundt i forhold til at få en forståelse af, for eksempel når vi har spillet VM, og se nogen fra Sydkorea og Angola, og altså Afrika generelt, altså det giver en anden forståelse, tror jeg, for altså, man skal huske at sætte pris på, at man er sådan privilegeret at få lov at spille og komme ud og rejse, og ja, opleve rigtig mange ting. Nu er du 24 år. Hvad er det for en årgang, du sådan har fulgtes med på unionsholdet, på ungdomslandsholdet og op til i dag? Jamen, det har været årgang 94-95, blandt andre med Anne-Mette Hansen og Freja Kort fra Odense. Der er jo rigtig mange af de piger, der løber rundt i de andre danske ligaklubber. Og der er også et par stykker udenlands.
Så. Og du har haft en masse gode oplevelser der med de her landshold, også U18, da du var underspiller. Ja, det var dengang, vi vandt U18-VM nede i Montenegro. Det er jo kæmpestort. Er det det højeste, som du har oplevet som underspiller? For U-landsholdene, det at vinde, det er en helt speciel oplevelse, men det er også noget helt specielt at stå i en fyldt hal i Danmark og synge nationalmelodien og spille U19-EM, dengang vi gjorde det. Men det er klart, når man vinder, så er det er jo noget helt specielt. Og du har vel også været med på en stærk overgang. I har spillet om medaljer stort set hvert år? Det gjorde vi hvert år, ja. I de 4 år, der var U-landshold. Og det var jo også det var helt vildt fedt at være med omkring det hver gang, ja. Men så for 6 år siden, da du var 18 år, der spillede du anden divisions håndbold i Høj. Så kom du til Odense. Hvordan kom det skift i stand fra Høj til Odense? Jamen, Odense kontaktede mig, og det var jo ved at være på tide, at jeg skulle ud og prøve noget nyt, da jeg var færdig med gymnasiet. Så gav det bare mening, da jeg var hernede, eller over at prøve. Jeg var over at prøvetræne, og jeg kunne bare mærke min mavefornemmelse. Det var bare det, jeg skulle. Og jeg vil sige, at klubbens ambitioner dengang, jeg ville gerne være noget med i noget, hvor det skulle bygges op. Jeg søgte ikke efter at komme til en topklub. Også fordi, at jeg på det tidspunkt var meget bevidst om, at jeg ville gerne have spilletid. Og jeg skulle ikke sidde på bænken for meget. Selvfølgelig har jeg også siddet på bænken, men jeg ville udvikle mig mest af at få lov at spille. Og den første sæson uden til håndbold for 6 år siden, det var vel også en god oplevelse? Det var det. Der kvalificerede vi os til slutspillet, og det var jo helt vildt stort dengang. Og det der med at være mere til det, vi opnåede noget sammen, det var helt vildt fedt. Og vi var faktisk også ret tæt på at komme videre. Mm-hmm. Men det var vel et stort spring for en 18-årig pige at komme fra Ølstykkeområdet, anden division, og så komme til en større by, Odense, som vi satte hårdt på, blev et af landets bedste hold. Ja, altså dengang, det var første gang, jeg skulle flytte hjemmefra. Jeg var kun 18 år, men jeg havde altid boet hjemme og så videre der. Så det var da et stort spring at flytte herover. Men det var jo heller ikke længere væk. En halvanden, 2 timer, så var jeg hjemme igen, så worst case, der kunne jeg jo bare tage bilen og så køre hjem, og så kunne jeg komme igen samme aften reelt set, hvis det var det, der lige var behov for. Men det var et stort spring. Når jeg kigger tilbage, så var der da også en del telefonopkald hjem til mine forældre og så videre der. Man skulle lige vente sig til det hele. Men nu har du jo spillet 6 sæsoner i Odense håndbold, så det må være noget med, at I kan godt lide en anden Odense håndbold, og dig, Nadia. Ja, altså jeg er enormt glad for at være her, og det har jo været, der er jo sket sindssygt meget over de seneste 6 år. Vi gik fra at have målsætning om slutspil til nu at have målsætning om guld, og det er klart, så er der jo sket rigtig, rigtig meget med setup'et og holdet og jamen bare sådan hele indstillingen til det, tror jeg. Der er blevet skruet rigtig meget, og det er vildt fedt, fordi jeg vil jo også gerne være med der, hvor vi spiller om medaljer, og rigtig fedt at være med til, hvor vi satser så meget på, at vi skal snart have det guld. Ja. Nu kan vi godt sige betegnelsen, at du er jo Odense håndboldspiller, når du har været i klubben i 6 år. Har det ikke været også lidt spændende at være med til at integrere mange nye spillere, der er kommet udefra, både danske og udenlandske spillere? Jo, det har det. Og det har det også været meget udviklende, tror jeg, også sådan rent personligt. Man lærer enormt meget om sig selv, når man hele tiden skal omstille sig. Og det har jo været, eller det er jo enormt fedt at få lov at spille med andre nationaliteter også. Der ligger en masse kultur i det, som man også lærer en del af, og det der med, at man hele tiden har, altså ens rolle har ændret sig meget over de seneste 6 år. Man har ligesom skulle finde fodfæste igen i det, der egentlig var ens base, kan man sige. Mm-hmm.
når der hele tiden kommer det her skifte. Og det har også været rigtig fedt og lærerigt. Og du har vel også oplevet det her med, at de 6 år, du har været der, der har du vel også oplevet en forvandling i selve Odense håndbold. Altså, I er vel gået til et lidt mere, hvad skal man sige, elitemiljø her inden for de seneste par år? Ja, det er vi helt sikkert. Hvis man bare kigger ud for banen, så for 6 år siden, når man trådte ind i Odense Idrætshal, så kunne man jo ikke se, at det var Odense håndbold, der holdt til der, eller H.C. Odense, som det hed dengang. Hvor at træder du der ind nu, så er der jo billeder og sådan nogle små, hvad siger man, altså der er vores ord derude, og der er banner og så videre, og altså hele den støtte, vi får nu med publikum også og så videre, der er jo sket helt vildt meget, altså det er jo nærmest en verden til forskel, der er kommet meget larm på lægterne. Ja, I er meget taknemmelige med det store faste publikum, som I har. Helt vildt, altså det er jo også det, der gør det sjovt at spille, det er jo, at der sidder nogen og er med til at skabe stemningen, og det der med, at der, altså, man er også blevet lidt mere bisset hernede, hvis man kan sige det sådan, at når, hvis vi føler os bortdømt eller noget, der kan man også mærke på hele hallen, at de er altså med os bag vores ryg, ikke? Og det er jo sådan noget, der bare er så fedt, og det er så vigtigt for sporten. Så vi er enormt taknemmelige for alle folk, der kommer i hallen. Men der er jo også kommet mere pres på dig og dine medspillere ved, at I går ud og siger, at vi skal simpelthen kæmpe om gule ved eneste årene. Det er der. Der er ikke nogen tvivl om, at vi er jo en klub, som også har stukket næsen lidt frem, men sådan er det jo, når man har så høje ambitioner, så skal man jo også gøre noget, og det går ikke ubemærket hen, og det tror jeg egentlig heller ikke har været intentionen. Og det stiller selvfølgelig også nogle krav til os, og det øger hele presset omkring, og det tror jeg også, man lærer enormt meget af. Blandt andet, når man kommer ud til medier og så videre, man skal jo forvente nogle gange rimelig meget. Hvis ikke at vi spiller helt på top, så får man hurtigt et dask over, ja, hvad skal man sige, over næsen, ikke? Fordi sådan er det med en klub, der, når vi er som vi er. Men jeg kan fornemme, at du trives godt i Odense håndbold, ved at du har været her i 6 sæsoner. Men som Sjællands pige, så er det vel også vigtigt for dig, at du også trives i byen Odense. Altså, er du faldet godt til i Odense? Det er jeg helt sikkert. Jeg er sindssygt glad for Odense. Jeg synes, det er en dejlig by. Der er også sket meget, siden jeg kom hertil. Den har jo det hele inden for 10 minutter nærmest. Om det så er et store center eller en hyggelig by, eller hvad det kan være, så er det bare en skøn by. Og jeg synes, den er tryg, og det kan jeg godt lide. Altså. Ja, jeg synes, der er en god mentalitet over. Når man er fuldtids håndboldspiller i Odense håndbold, har man så også tid sammen med sine medspillere, også i nye Odense samlet, eller er det kun på håndboldbanen, I ligesom er sammen? Ej, det er jo også vigtigt for socialt, at vi får lavet ting og sager sammen ude for håndbold, så det ikke kun går op i centerkryds og parader, ikke? Så vi, blandt andet er der en del af os, der har købt årskort til Zoologisk Have. Nå, det er en god måde at være sammen på og få lavet noget andet. Og så går vi en tur derinde og får kigget lidt og så videre. Det kunne være et eksempel. Og ellers så er vi egentlig også ret gode til at spise noget frokost sammen efter træning, eller drikke en kop kaffe, eller hvad det kan være. Det er bare hyggeligt, og det er vigtigt. Første gang, hvor I sådan melder rigtig ud, at nu skal vi gå efter at blive det bedste hold i Danmark, det var jo sidste sæson, hvor I fik sølv. Sådan kort, hvis vi lige skal snakke om sidste sæson, hvordan var den overordnet for jer? Jamen, der skete jo rigtig meget. Med at vi lige pludselig, altså, vi vandt jo rigtig mange kampe i forhold til, hvad vi måske havde været vant til. På samme, altså sådan, hvis man lige skal sammenligne direkte. Samtidig så, når vi så stod i den finale, så ville vi da gerne have haft det guld, ikke? Når vi nu var så tæt på. Og hvis man egentlig sådan tænker over det, så stod vi året før og kæmpede alt, hvad vi kunne for at nå semifinalen, og vi var også tæt på der. Men, og så står man sådan året efter, og det er sådan, hvor det her projekt ligesom havde fået den der seriøse spark bag, eller hvad man skal sige, ikke? At nu skulle det virkelig være. Og så var man bare også enormt skuffet over, at man ikke fik det guld. Og hvis man sådan skal sætte det lidt i perspektiv, så var det jo egentlig helt vildt flot, at vi også var nået så langt det første år, eller det første år, altså det har jo kørt nogle år, men
Men efter at det ligesom blev meldt ud, at nu var det guld, ikke? Ja. Men det var Københavns håndbold, der trak det længste strå sidste sæson. Men i år skulle det vel så være guld. Det fornemmer man på jer, at I meldte ud. Og I havde jo et fantastisk grundspil. Totalt domineret. I vandt den ene kamp efter den anden. Det lovede rigtig godt. Det gjorde det. Og så bliver vi jo ramt af lidt graviditeter og nogle frygtelige skader. Og det tog hårdt på os. Først da Trane, Mette Tramborg, hun gik ud. Der synes jeg egentlig, at vi hurtigt fandt en... det var et stort tag for os, men jeg synes jo, at vi hurtigt fandt en løsning med Mie Højlund på højre bak. Og da hun så også bliver skadet med tommelfingeren. Det var lidt en mavepuster for os, at vi igen skulle til at finde løsninger, fordi vi fandt virkelig hurtigt det spil med Mie derovre. Og ja, det tog bare for hårdt på os. Og så møder vi jo så Herning i semifinalerne, og deres formkurve, må man bare sige, har været opadgående. Vores, der var lidt nedadgående, og vi kæmpede med det, må jeg bare indrømme. Og I så meget skuffet ud, da I havde tabt til Herning Ikast? Ja, frygtelig skuffet. Altså nu, man følte jo, det hele var spild. Altså et eller andet sted, hvor man jo sådan lidt, det der grundspil kan være lige meget, hvis vi ikke kan nå til finalen. Og sådan hele situationen så i betragtning, må man bare sige, at Herning, de spillede bedst. Selvom at... og det er jo bare så ærgerligt, ikke også? Fordi nu var vi så tæt på. Det var 120 minutter fra den finale der. Men og så, sådan er sport jo. Og så var det bronzekampen. Var I meget tændte på, at nu skulle I vinde de bronzemedaljer, der I skulle ud og kæmpe mod Københavns håndbold om 3. og 4. pladsen? Altså det er klart, at når nu vi var der, så vil man langt hellere stå med en bronzemedalje, end man vil stå med ingenting. Og der skulle bare kæmpes alt, hvad vi havde. Og det lykkedes vi heldigvis med. Så vi trods alt ikke stod fuldstændig tomhændet, og det havde jo været fuldstændig forfærdeligt oven på sådan en ellers rigtig, rigtig god sæson. De fleste sportsinteresserede kender jo din opgave i Odense håndbold, men til dem, som ikke ved det, hvad er det for en opgave, du har på ligaholdet i Odense? Jamen, der er jo, jeg er playmaker, og det er spilstyrer, man skal sige, at jeg skal sørge for at få sat spillet op, få sat folk i de situationer, hvor de er rigtig gode, og hvor deres spidskompetencer kommer til syne, eller hvad man skal sige, og det, jeg skal ligesom se mulighederne i spillet, selvfølgelig så skal jeg også være farlig selv, men det kan jo også ligge i at se, hvordan folk skal sættes op, så skal jeg jo nogle gange også kigge lidt på mig selv. Når man er playmaker, så er man vel også meget involveret i, også i et træningsfase med hensyn til, hvad er det for nogle spilsystemer, man skal praktisere for at kan komme til en god afslutning? Ja, altså jeg synes, at vi her især i det seneste halvårs tid har haft en super god kommunikation på nogle af os, som har et stort ansvar i angrebet. Så rent taktisk, der bliver man jo også nødt til at byde ind og komme med de tanker, man har. Vi er nogle stykker, der vi ser lidt forskellige ting og sådan noget, og hvis vi kan få det til at gå op i en højere enhed, så er det jo bare win-win. Ja. Du gør det godt som playmaker, og når man ude har set dig spille i idrætshallen i Odense, eller vi ser dig på tv, så ser vi dig meget i angrebsfasen, men vi ser dig ikke så meget i forsvaret. Hvorfor? Vi må snakke med Janne om det. Vi har snakket meget om det, men det er klart, der vil jeg da gerne. Jeg vil rigtig gerne dykke op. Vi har mange dygtige forsvarsspillere. Hvorfor vil du gerne dække op? Jamen, jeg vil da gerne se, om jeg ikke også kan bidrage der. Jeg ved, jeg har nogle kompetencer i forhold til det offensive forsvar, i det, der hedder 5-1, hvor man kan lægge fremme blandt andet. Og det giver også en anden følelse, når man er med i forsvaret af hele kampen. Det her med, at man får lov at være med i kontrafasen, som også har været en af mine forsvar, fordi nu er jeg jo en lidt hurtigere spiller, sådan, og det kan godt have sin fordel, når spillet skal drives op. Ja. Og du er også landsholdsspiller, du har spillet små 20 A-landskampe. Det er vel også noget, der betyder rigtig meget for dig? Det gør det. Det er jo en kæmpe, kæmpe ære at spille rødt og hvidt hver gang, man får lov. Så det... Jeg elsker at spille for landsholdet, og det... Ja, det er bare fedt.
Hvilke ambitioner har du med landshold, og også hvilke ambitioner har I på landshold med de kommende år? Jamen, de kommende år vil vi jo gerne komme med op og blande os op i toppen igen. Se om vi kan nærme os noget top 4, selvfølgelig. Hver gang man går ind til en kamp, går man jo ind for at vinde. Og personligt, der vil jeg jo gerne få bidt mig helt fast på landsholdet. Og få en rolle på længere sigt, som ligesom er betydelig. Når I er samlet til træningssamlinger, eller I med EM eller VM, hvad er det så, I snakker om bag kulisserne? Hvad er det, I gerne vil opnå? Er det realistisk sådan en top 4 eller 6 nation? Jamen, det er det jo. Nu er konkurrencen sindssygt hård. Inden for, altså, i kvindehåndbolden, det er den bare. Vi snakker meget om, at vi skal jo hele tiden udvikle os. Både på spillet, men også sådan, altså i de forskellige faser i spillet. Og der er jo masser at tage fat i. Men det er da klart, at vi har jo på længere sigt, altså der vil vi jo rigtig gerne op og blande os, og det håber vi da. I er jo mange unge spillere på landsholdet, men hvis man kigger på andre nationer, så ved jeg også, at der er mange unge franske piger og russiske piger, som ser også ud til at skal tegne et billede de kommende år. Det er noget, du kan give mig ret i. Det er det. Der ligger jo også en rigtig stor andel af de spillere der, som man jo selv har ligget og spillet mod som U-spiller, som jo også nu efterhånden for sat sit præg, eller deres præg, eller hvad man skal sige, på de relative landshold. Ja, og Norge er altid gode. Norge er altid gode, ja, det er det. Og så vi jo Rumænien komme op igen, og som sagt, så hvis du ser på de, altså på landsholdene der, og de respektive spillere, der har du bare en rigtig god håndfuld unge spillere, og så blandet med noget erfaring, og det er jo bare en god måde at få det hele til at spille. Ja. Vi skal tilbage til Odense Håndbold for et års tid siden. Der var du jo ligaspiller i Odense Håndbold også på landsholdet, og så studerede du gjorde dit økonomistudie færdigt. Var det ikke hårdt både at studere og spille landshold og spille Odense Håndbold? Altså, det var det. Nu vil jeg så faktisk sige, at jeg havde ikke så meget landshold før sidste forår. Så på den måde, der har det egentlig ikke. Jeg har også været igennem noget skadesværk og så videre der. Men jeg vil sige, forskellen fra at have studiet, som fyldte en med eksamener og dårlig samvittighed, og jeg ved ikke hvad, så til nu kun at kunne fokusere på håndbolden. Det er da en kæmpe forskel til det ekstra træningspas, eller bare den der tid til at få slappet af, eller hvad man skal sige. Det er bare noget andet, at man ikke skal bryde sit hoved med alt det andet, fordi man kan også sige, at vi har også intensiveret helt vildt meget. Ja, der er kommet mere landshold, plus vi har spillet Champions League, det har givet mange rejsedage. Så jeg tror ikke, jeg er rigtig glad for, at jeg fik klaret mit studie til sidste sommer, og så nu kan jeg fokusere 100% på håndbold. Og du har spillet meget håndbold i den her sæson, så det er vel helt rart at være mellem to sæsoner, hvor vi er nu, og ligesom være lidt væk fra håndboldbanen og holde sommerferie? Ja, nu er jeg lige gået på ferie efter en lang sæson, og to uger med landsholdet, og det er dejligt nu at komme ind i en periode, hvor man lige kan slippe det lidt, og egentlig altså få lov at planlægge sin egen tid. Det sætter man meget pris på, når det ligesom er vant til at være sådan rimelig skemalagt i forhold til træninger og så videre. Men selvom vi holder sommerferie, du skal vel selv træne, eller hvad? Det skal jeg. Og det, men igen, det giver også en god motivation til. Man ved jo, at der venter endnu en sæson foran en, og man vil gerne stå skarpt og løbe godt og være stærk og alt det her, så man kan holde til det. Og så bare det der med, altså den lille forskel fra, at man bare selv kan få lov at planlægge, hvornår man gør tingene. Det er bare skønt. Og så er det bare mere at få det maksimale ud af det. Ja. Så skal vi høre lidt til dine forventninger til Odense Håndbold til den kommende sæson. Jeg ved, I får et par virkelig stærke spillere. Hvad er dine forventninger? Jamen, jeg forventer da helt klart, at vi blander os op i toppen igen. Vi
vi skal jo gå efter det guld igen. Altså, der er jo ikke nogen, det er der jo ikke nogen tvivl om. Samtidig så ved vi jo også, at de andre hold er også stærke. Men derfor så skal vi jo ikke, vores ambitioner bliver ikke mindre. Og ja, det synes jeg også, man kan se med de signinger, der er blevet lavet. Og, Er I foran Nicky Groth, hollandsk landsholdsspiller, klassespiller, I får svensk landsholdsspiller i Hakman? Altså, det ser godt ud. Det gør det, og det kommer jo også til at påvirke vores træningsmiljø og hele det her med, at der kommer nogen med så meget erfaring også. Også personligt, at jeg skal ligge, eller hvad hedder det, at når Groth hun kommer, hende kan jeg jo lære sindssygt meget af. Og det glæder mig enormt meget til, for hun er jo bare verdensklasse. Altså hun er jo sindssygt dygtig. Og så har vi jo samme position også, ikke? Og det bliver da rigtig spændende. Det bliver jo også, det kommer jo også til at højne det hele. Hvordan tror du, at jeres spil kommer til at blive? Altså kommer I ud i en helt anden udgave, når man skal se jeres spil håndbold eller hvad? Jeg tror, at vi får lagt noget på, fordi nu kommer der nogle typer, som er også rigtig, rigtig dygtige på egen hånd. Som også kommer og bidrager med noget fart og noget tempo og overblik, og jamen det tror jeg på kommer til at give os nogle helt nye ting til spillet. De er også dygtige til at sætte deres medspillere i gode situationer. Ja. Og det er jo bare helt vildt fedt. Jeg glæder mig enormt meget til at se, hvad vi kan drive det til. Og jeg glæder jeg også til, udover at I skal have selvfølgelig en DM-finale, også Champions League, det er vel også noget, vi vil satse hårdt på. Altså, vi har jo ikke PT Champions League, men vi håber der rigtig meget på at få et wildcard. Det er klart, det er jo det, vi vil, at det synes jeg også, vi skal et eller andet sted. Men hvis vi skulle have sikret os Champions League, så skulle vi jo have vundet. Udover at have store ambitioner med Odense Håndbold, hvad er sådan dine egne personlige ambitioner? Du er kun 24 år og kan jo være på topplan i små 10 år endnu. Ja, det ville være fantastisk. Jamen, jeg vil gerne snart vinde noget. Jeg vil gerne vinde noget guld. Jeg vil gerne være med til at få Odense med videre frem ude i Europa også. Og så må vi jo se, hvad der sker i fremtiden. Det er jo svært at sige. Alt kan ske i håndbolden jo, og med muligheder. Ja, jeg vil rigtig gerne rigtig meget. Der er mange af dine medspillere på landsholdet, der spiller i udlandet. Skal Nadia også det på et tidspunkt? Det vil jeg ikke udelukke. Det kunne være enormt fedt at komme ud og opleve og spille i en anden kultur, i et andet land også. Nu går jeg meget op i... Jeg synes, det er enormt interessant også at komme ud og prøve at opleve, hvor det... Vi har det jo rigtig, rigtig godt i Danmark. Men vi får vores løn til tiden, og der er ligesom styr på alt uden omkring. Hvor det kunne nok også være meget synd at komme ud og prøve at opleve måske en lidt mere usikker grund på en eller anden måde. Selvfølgelig så har jeg ikke lyst, eller det ved jeg ikke, men selvfølgelig så er det jo alt med måde, ikke? Men komme ud og udfordre sig selv lidt, komme lidt ud af den her comfort zone, det tror jeg vil være rigtig godt for mig også. Men her nu, der gælder du en til håndbold, og det bliver en spændende sæson, I skal i gang med. Det gør det, og jeg glæder mig rigtig meget igen til at se, hvad det bliver til næste år, og hvad vi kan drive det til. Og det skal jo bare have fuld gas, og så også mærke stemningen ude i idrætshallen igen. Det kan man ikke få nok af. Nej. Nadia Offendahl, det var hyggeligt at have dig i studiet, og du skal have held og lykke med håndboldkarriere i kommende år. Tak. Og hermed slutter vi sporten for denne gang. Jeg har blot at sige tak nu herfra og på gensyn.